Europa optager film om soldater og sabotører, og derfor er jeg også meget interesseret i de politiske omstændigheder, hvornår stater bliver til politistater, hvornår det bliver til militærdiktatur osv. Og her synes vi, at George Orwell med sin bog 1984 har nogle gode pointer. Vi har også noget med, at George Orwell var en berømt kommunist, der kæmpede i den spanske borgerkrig, og han endte med at lave store opgør med den totalitære stat. Det blev brugt af visse magter, kapitalistiske magter, til at det var et angreb på Sovjetunionen. Det var det muligvis også, men det var så alment, at det var de sider af Sovjetunionen, der havde med det totalitære stat at gøre. Og man kan da ikke sige andet, end vestmagterne også er blevet totalitære stater igen. Vi er blevet militærdiktaturer på en måde, og i hvert fald er vi politistater. Vi har hemmelig politi. Han kaldte det tankepoliti, men det har vi jo også her. Vi kalder det bare PET. Vi har hemmelige domstole, ligesom man har i bogen 1884, og her har vi også filmen 1884. Køb den. Den kan købes på BOPA-film, og den er som sagt bygget på bogen af George Orwell 1984. Den er med John Hurt og Richard Burton. Den er overført på DVD i 2004. Det skal bemærkes, at den har ikke danske undertekster, men svenske, og også tyske for eksempel, engelske. Og det synes vi er meget spændende. Man kan høre de forskellige torturscener på det sprog, man nu synes er bedst. Prisen er 125 kroner. Den er sat lidt ned. Og vi kan bare betale selv bare en mail, så får I filmen, og så kan I sende tilbage på et girokort eller en bank. Husk, du har 14 dages retur. I dag kaldes PET, eller i gamle dage Gestapo, eller det har også andre navne. Og det er så fremragende. Og husk, at hans valgsprog, Orwells valgsprog, eller hovedpersonens valgsprog her i 1984 var: frihed er slaveri, krig er fred, uvidenhed er styrke. Og det er jo ting, som også den danske regering i år 2009 bruger ved at lave sproget om. Og det er jo måske Orwells største styrke, det er, at han viser, hvordan man kan regere eller prøve på at regere samfundene ved at lave sproget om, og specielt, og det er jo enest vigtigt for BOPA-film at vise eller forklare, at man også kan lave historien om. Og netop alt, hvad vi gør på, det er jo at prøve at fortælle en anden historie, end den historie, som Sandhedsministeriet, eller hvad de nu ellers hedder, har lavet i dag. Ja, det var et par små klip af, hvad vi ville gerne sige om filmen, men som sagt, køb den, og den kan fås på www.bopafilm.dk. Jeg har også bøger om 2. verdenskrig, og de kan ses på www.permortensen.dk. Jeg håber at høre fra jer. Hej.